Velkommen venner til en ny video fra Sandia Fashion, produktet der findes i alle sommerhuse. I dag vil vi overraske jer med en ny ret, en ny tilberedning. Ja, en ret. Næsten traditionel, men selvfølgelig med vores Sandia Fashion. Alle, eller næsten alle, har lyst til at spise ret let om sommeren, men vi har også lyst til lidt junk food en gang imellem, så vi vil lave en version af en traditionel pizza. Ved at bruge vores vandmelon som bund. Til dette skal vi bruge en skive vandmelon skåret i en tykkelse på cirka 1 cm. Og vi skal skære det i trekanter, nøjagtigt det samme som de 8 stykker, du ville skære på en pizza. Vi skal have revet ost og det ekstra, vi skal have på, så vi ikke altid tilsætter kød eller andre grøntsager. Og at det passer til de fleste af de gæster, vi har. Vi kommer til at tilføje nødder. Det er meget vigtigt at spise. Nødder også frem for alt spise vandmelon. På grund af deres høje vitaminindhold. Da vi er på en terrasse, har vi ikke en ovn. Så vi vil gøre det på en lidt mindre traditionel med blæselampe. Men jeg vil også forklare, hvordan I kan gøre det derhjemme. Vi kommer til at tilføje, uanset om det er hjemme eller herbord hos os, vandmelonen, vi skifter. Beholderen, vi sætter den på vores ovnbål, eller om vi skal gøre det. I en airfryer kan I også gøre det, men måske passer den hele skive ikke ind, så I skal gøre det i stykker. Vi vil lægge lidt ost på hver af trekanterne af vandmelonen. Og i dette tilfælde skal jeg gratinere osten med denne brænder, og jeg vil tilsætte nødderne. I skal derhjemme putte alle ingredienserne sammen og sætte dem i ovnen. Det er vigtigt, at I holder øje med ovnen, fordi vandmelon er et produkt, der har et kontinuerligt indhold af vand, og den vil sandsynligvis frigive væske. Jeg anbefaler at bruge kun grillen, eller hvis det er i airfryeren. Hold øje med det og lad det ikke være mere end 2 eller 3 minutter. Uanset hvad, afhængigt af den styrke, I sætter det på, så åbner I skuffen og kigger ind i ovnen. Åbn det ikke for meget, så varmen ikke slipper ud, så lad os gå videre med at gratinere vores sommerpizza. Med brænderen. Vi vil placere det lidt adskilt. Hvis I har en brænder derhjemme og vil gøre det, så er I velkomne. Vi fjerner osten. Med forsigtighed, så vi ikke brænder nogle dele, mens andre dele forbliver rå. Og vi vil begynde at tilsætte pistachienødderne. Her har vi vores vegetariske vandmelonpizza i Sandia Fashion. Sandheden er, at med blæselampen er kun den øverste del gratineret. Herhjemme bliver osten meget mere ensartet, men den vil også varme lidt op. Vandmelonen, så den vil miste lidt af sin friskhed, men det bliver helt sikkert lækkert.